Jeg kigger alle mulige andre steder. Han har ikke engang set, at han har sat kampen i gang. Hold nu kæft, en douche, mand. Han sidder bare. Ja, den er faktisk kommet på nu. Sidder han bare med hænderne krydset, mand. Så han spiser sådan Dominika, hun sidder bare og klorer. Hvorhen? Hun er åbenbart coach for i den hvide der. Og hun sidder bare. Siger ikke noget.
kan ikke se, hvor hun er på. Ah, okay, der sagde hun et eller andet. Ja, ja, vind, siger hun. Hvor sidder hun? Hun sidder der på coachpladsen. Over på venstre side. Bag Kaikosport EU. Bag det der EU i Kaikosport. Så der, okay. Jeg skal bare sige, at altså, jeg ved jo også selv, hvordan man laver det. Så der er kun folk, der ikke kan finde ud af i hele tiden, der skal have en coach. Er det ikke rigtigt? Okay. Hey, hvad siger du? Hvad siger du? Butterfly. Gør han ikke noget forkert? Nej. You worry about that. Oh.
dejligt, han gav de fire. Ja, det var også lidt den forkerte side. Det var lidt hurtigt, ikke? Det var så excited. Ja, men det passede lidt bedre, da han så skulle vinke det væk og så op. Så var der gået de 3 sekunder der. Skal vi filme den kamp i stedet for, mand? Det var helt rejligt. Det var fucking lort, de laver over den anden her røvsigt. Choke. Altså ikke det her udkommet, men... Movet. Så har du lært at stalle, når du kan det i 5 timer. Det er lidt hårdt for greb. Hvem vinker vi så? Ida Tjekkimate. Så sådan en, der smadrer alle sammen i hans gym.